Julse 86 igen, stævner vi musetten. Kreds ved kreds og vandmelden, her på forbudspladsen. Der blev læstet op og læstet, talte skyer op på krasse Lykkeby under sky. Julse 86 igen. Julse 86 humør rundt i alle zoner. Træder op og spiller skør, samba, børn og klone. Aktus lander rundt i lejr, sanger rundt i jagt og fejrer. Ingen trist og turist, Julse 86 humør. Julse 86 i telt, leg med ræberhofter. Nye idéer på vandefald, fine ting på skufter. Nogle tryller høje tårne, andre roligt vindueskårne. Tjek på grej som en leg, Julse 86 i telt. Julse 86 i spil, børn i holde buljer. Der er nok at tage sig til, kredser og patruljer. Leger, spiller, bold og fløjler, løber tur med sprøjter. Energi, intuitiv, Julse 86 et spil. Julse 86 i tro, vi er også kirke. Vi vil samle bygge bro i et aktivt virke. Næste vind med folk du møder, puster lidt til livets skylder. For hver dag er vores sag, Julse 86 i tro. Julse 86 bestemt sætter sig i sindet. 11.000 ingen glem, fællesskab til minde. Tæt det stå måske vi målet, når vi samles rundt og bålet. Flytte bånd, hold da hånd, Julse 86 bestemt. Ud og træde i det frie vandre, rundt var det fire vandre. Lad os sådan man kan kende, lad andre så rokke rulle. Vi vandrer i skolen og kulde, vi vandrer. Vandrer, langs vejen vi vandrer. Alle kan stoppe med en vej til dig. Efter andre så rokke rulle. Vi vandrer i solen og kulde. Vi vandrer. Jeg kalder i vandrer. Vi rykker den er så tom, Er det ikke lige bare en frøn? den er ikke lige så tom som min. Hvad føler vi? Nej, tak. Jeg har automatisk med. Det er jo ikke cute. Derfor jeg synes, det kører vildt. Vi kommer fra Nykøbing Falster. Og hvor langt har I gået? Vi går cirka 275 kilometer. Det ser I ikke ud til at have gået, vil jeg sige. Man bliver jo hærdet efterhånden.
Michael, du lige binde den anden til os. Prøv lige at vente lidt. Vi har jo det at spare i. Det er så tidligt.
Lejeravisen. Slette nyheder. Slette nyheder kan også godt være gode nyheder. Store ulykker har vi undgået. Et enkelt sted væltede en rafte på 10 meter og gik lige gennem 2 væbnere, så de blev skåret over. De blev indbragt samtidig på hospitalet, hvor man skyndte sig at sy dem sammen. Så nu går der en væbner og mener, at han er fra Københus, og den anden siger, at han er fra Aarhavn. Sådan skabes der bestandig nye forbindelser og venskaber her på lejren. Vejret kan ikke tage vejret fra nogen. Et flag er smukkest i modvind, og dem er der mange af, både flag og modvinde. Og det gør spisningen til noget af en oplevelse. Hvem vil have en leverpostejmad med spåner, lød det ud over lejrpladsen? Eller en tomatmad på græstørv? Eller te med strå? Det smager alt sammen, mente en væbnerpige, der spyttede skaller, mens hun drak kaffe. Så smager den der noget.
folk begyndt at smøre med skyerne. Alle gode gaver, de kommer overhenad. Så tak af Gud, jeg pris dog Gud for al hans kærlighed. Så er det nok ikke slet. Og sådan er vi også som kristne vejvisere for hinanden hen til Jesus Kristus. Hos Jesus Kristus kan vi nemlig hente syndernes forladelse. Altså det at begynde på en frisk, venner. Det at vågne op hver morgen og få et nyt liv for æren af vor Herre. Og vor Herre siger, ved du hvad, glem det, kammerat. Jeg har fejret ind under gulvtæppet, jeg har betalt for det. Du kan godt starte på en frisk. Og sådan er det at være kristne. Og Jesus, han har givet os sig selv i nadveren på en mærkværdig måde. Og så har nadveren også den vidunderlige egenskab, at det er det bedste billede i denne verden på lighed mellem mennesker. Og så er vi alle blevet lige, vi er nemlig blevet Guds børn. Og så kan I nok se, at så har vi nogen at følges med. Så skal vi ikke gå alene. Og derfor holder vi nadver sammen denne morgen i glæde og fest. Amen. Man behøver ikke tro på Gud for at skulle høre det. Jeg tror ikke på Gud. Jeg tror mere, vi er opstanden fra en eller anden mærkelig ting. Det kan jeg ikke udtale mig om sådan. Nej. Men måske er vi opstanden fra aberne, det vil jeg sige, er mere sandsynligt. Men alligevel, så kan jeg også godt lide, jeg kan stadigvæk lide at høre på det der, fordi det synes jeg også er spændende. Det kunne jeg også godt hænge sammen på en eller anden måde, ikke? Det, der er noget af det vigtigste ved vores lejr, det er jo også det, som der står i den første af vores formålsparagrafer, eller i den, som er selve formålsparagrafen at møde børn og unge i evangeliet om Jesus Kristus. Og det er der noget, der betyder meget for mig, for det er det, som gør den lejr til noget helt specielt frem for alle andre steder, hvis man dyrker sport og idrætsklubber og sådan noget. For mig betyder Jesus, at der er nogen, som elsker mig, og som virkelig interesserer sig for, hvordan jeg har det. Han er helt klart en del af min hverdag, både når jeg har det godt, og når jeg har det skidt. Specielt måske nok, når man har det skidt, så behøves man altid ekstra hjælp, men også meget, når jeg har det rart, for det er ligesom, at så føler jeg, så kan jeg bedre sige det positive i alting, også i Jesus. Du er ikke alene. Der er en, der følger med. Og det er vor Herre, der følger med os. Og det synes jeg er en udmærket ting, at vi i FDF kan pege på, at vi har noget af det stærkeste i denne verden, og kunne give hinanden, nemlig Guds kærlighed. Og leve i den kærlighed.
I klar? Ja, det er en god tur. Man kører lidt god tur. Gud, hør os, som er samlet her, i det hus, vi har bygget for dit navn. Luk vores ører op, så vi hører dit ord. Luk vores øjne op, så vi ser din herlighed. Luk vores hjerter op, så vi omvender os. Giv os stemme, så vi bekender og lovsynger dig. Du Herre, som skabte os. Du frelser, som forløste os. Du gode Helligånd, som trøster os i livet og i døden. Amen. Der findes et godt bibelsk ord om, at man ikke skal sætte sit lys væk under en skæppe, og det vil sige under en spand. Men hvis nu man ikke selv lyser så meget op, ja, så kunne man jo hjælpe lidt på det ved at sætte de andres lys under en skæppe. Der er jo ingen grund til, at de andre går rundt og lyser for godt op. De kunne nemt tage glansen fra en selv. Men tager man lyset fra
fra et menneske, så tager man også sjælen fra det. Og det vil sige livslysten og glæden. Kender I det, at man ringer på hos en kammerat, og han så kommer glædestrålende ud, åbner døren og siger, nå, var det bare dig? Han havde ventet en anden. Lyset slukkes i hans ansigt, og der bliver mørkt i ens egen sjæl. Det er nemt at dræbe sjælen hos et andet menneske, at tage glæden og livsmodet og håbet fra ham eller hende. Åndeligt talt er det, som slår man det andet menneske ihjel. Det dør, selvom det tilsyneladende lever. Det dør ikke hjernedøden, men hjertedøden. Det er så nemt at slukke lyset hos et andet menneske, at man næsten burde lade være. Vi kan holde lyset op for hinanden ved at fortælle beretningen om Guds søn, Jesus Kristus, der ikke lod døden få det sidste ord, men brød dens magt og stod op fra døden til livet. Vi lyser op, når vi fortæller og husker og tror og håber. Der er tro, håb og kærlighed. Vores tro, vores håb og Guds kærlighed. Amen. Kærlighed har tårerne blæk, i frihed og glæsted og fristelser nem, og mennesket faldt af sit koldsætte brød, nu kender vi ondskab og sygdom og død, så det bliver værelse til Lad os alle bede. Du vor far, du som er i himlen, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje på jorden, som den sker i himlen. Giv os i dag vor daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Put your hand in the hand of the man who still the waters. Just put your hand in the hand of the man who counts the sea. And take a look at yourself, 'cause you can't look at others differently. Put your hand in the hand of the man from Galilee. Oh, every time I look into the holy book, I want to tremble.
røde forsmalede skibe. Og Lili Marlene synger, og Frida synger de falder på stribe. Kanonerne spiller første violin, Come on soldier, syng med på melodi. Hey ho, og julen i aften kommer som kalde til slaget. Og hjemme er jægeren, hjemme på jagt, og sømanden hjemme på havet. Hey ho, og julen i aften kommer som kalde til slaget. Og hjemme er jægeren, hjemme på jagt, og sømanden hjemme på havet. Det vil have hver dag. Det vil have hver dag. Ja, det har vi da. Det er en by. Kan det ikke godt flytte hjulet rundt nu? Hvorfor er Danmarks Radio nu? Hvad laver I? Nej, det ser ikke ordentligt. Lige til det her virke. Der er en masse stunder fra. Det er de dejlige sko. Vi skal sejne af, så ikke? Det er først og vigtigt musik. Skal det have i sausen nu? Så er der mad! Velsign os måltid, Herre kær. Velsign os alle hver især. Og lad os med taknemmelig ånd at tage alting af din hånd. Katja, skal du have det her? Ja, tak. Tak, Tina. Og vi vil lukke ældre på slag. Giv mig sådan. Er det godt? Tak. Værsgo, sæt. Jeg får også klippet neglen, ja.
Og det er bare for 2 kroner. Jeg er bare vred op. Hvad går det ud på? Jo, altså det er på det her. Kys. 2 styks. Der er 2 styks. Ja, var det ikke noget med at få krig? Vent om. Så ser det godt ud. Hvad var det? Ja. Prøv lige at kigge. Vi skal lige have plads til. Ja, det er godt. Ja, bare hold under. Tage et bad. Hvorhen med at tisse? Ja! Vi har også ud og svømme. Ud og svømme, er det der? Jeg er skyld. For en lang og dejlig dag. Tak for dage, som skal komme, og for dem, der ligger bag. I det høje, lyse, fjerne, møder sange mild og klar. Med den første aftenstjerne, som et kærligt smil til et svar. Ja, Patrulje Øst, kom til hovedvagten. Ja, her er Patrulje Øst, det er Søren. Kom. Jeg vil godt lige have din position på området. Skifter. Ja,
Jeg går heroppe ved den gamle lade nu, og det ser ud som om det er meget fredeligt her. Alle er ved at falde til ro, og de fleste bål er slukket. Dem der ikke er, dem minder vi selvfølgelig om det. Jamen det er i orden, Øst. Du fortsætter bare på den patrulje rundt i lejren. Skift. Ja, det er modtaget herfra slut. Det er da ikke din vildeste fantasi, sende en mand i gældsfængsel for sølle 100 dinarer. Eller hvad kan du? Svar mig. Har du gjort det? Ja. Hvad er du dog for et usselt menneske? Har jeg lige ikke eftergivet dig alt, hvad du skyldte mig? Jo. Sig din skurk. Kunne du ikke vise samme medlidenhed, som du bad mig om at vise, og eftergivet, hvad han skyldte dig? Nej, for ved du, hvad du er? Ellers så skal jeg fortælle dig det. Du er en usling, en tåbe, jeg er en egenkærlig person. Men nu skal jeg sørge for, at det bliver dig, der kommer til at sidde i skyggen. Vagt! Før til fængslet! Jamen. Og sørg samtidig for, at han, der bliver smidt i fængslet i dag, bliver givet fri. Som kongen befaler. Noget, herre konge. Det var ikke sådan ment. Jeg har kone og børn. Ja, og det har din kollega også. Men vis du ham noget? Nej, og derfor må du selv prøve et ophold der. Vagt! Før ham bort! Væk! Ud! Forsvind! Godt!
Og fra landslejrudvalget skal hermed lyde en stor tak til alle jer ledere og medarbejdere, der har medvirket til, at Julsø 86 er blevet en stor og uforglemmelig oplevelse for os alle. For Julsø 86 er slut.